Godt. God morgen alle sammen. I dag er jo lidt speciel, fordi at i dag påbegynder vi den første af de her skriftlige eksamensafleveringer, og det vil sige, at der er sådan ikke andet på programmet i dag, end at I begynder arbejdet med det, og har mulighed for at stille spørgsmål til, hvad det er, jeg beder jer om. Lad mig prøve at dele et par skærme, så allerførst. Lektionsplanen har jeg opdateret lidt, og jeg er nok ikke helt færdig med at opdatere den endnu. Men vi er jo nået ned i den sorte her resten, som jeg nok skal have det til andet bedre på et tidspunkt. Men i hvert fald er vi nået til den her lektion, altså øvelse 1, design, så ikke print, men i hvert fald design af en AAA-stent. Det handler om her, det er abdominale aortaaneurismer, også kaldet AAA. Det er udposninger på hovedpulsåren nede i abdomen, hvor man behandler det ved at komme en foring ind, en strømpe, som beskytter den her svage karvæg mod at briste. Så det handler om her, det er, at I skal segmentere og opmåle den her AAA-stent. Og grunden til, at I skal opmåle den, det er, at I også skal designe en stent, der er egnet til at blive koblet til en pumpe og lave simulationer på. Det har vi faktisk allerede set. I den indledende forelæsning viste jeg lidt om, hvad man kan bruge 3D-print til, og det her, det var en af brugssituationerne. Så har jeg på, hvad skal man sige, opfordringen fra nogle af jer, lavet op programmet og lavet lidt mindre gennemgang, fordi at så får I mulighed for, at I får en lektion med support af det her. Det betyder også, at I har rigtig god lang tid, både i påsken, men også hele ugen efter påsken, til at lave den her opgave. Den skal først afleveres mandag den 20.4. Næste opgave får ikke helt samme tid. Det er muligt, at jeg æder den der også, så I får to gange til support på den, fordi den er ret stor og teknisk. Og den her med bløddele på MRI-scanninger og print i TPU bliver vanskeligt. Så det er muligt, at jeg stadigvæk lige laver om på de her øvelser også. Men det betyder i hvert fald uanset hvad, I får længere tid til at aflevere den her, end I får til at aflevere den her. Når det så er sagt, så vil der være rigtig meget, der kan blive genbrugt fra A til B, fordi noget af det, jeg beder jer om at tage stilling til i opgaven, det er kvalitetssikring og aspekter af det, og hvordan og hvorledes man skal gebære sig i den scene. Og det er jo ikke, hvad skal man sige, anderledes, når vi går fra et til det andet. Der er dog den forskel, at heroppe af, der skal vi altså ikke have det her ind i patienten på noget tidspunkt. Det skal vi jo hernede af. Så der vil komme en smule ændringer på hernede af, men det vil stadig være en mindre opgave her, end det er her, tænker jeg, fordi I har noget at bygge på i den her kontekst. Så har jeg sat de sidste tre gange af til support eksamensprojekt. Og lige to sekunder, der var lige en, der skrev et eller andet. Der er en, der ikke kan downloade datasættet på Blackboard. Det er en anden, at ja, det vender vi tilbage til lidt senere. Og kigge på, hvis det er et problem, så skal jeg nok dele et andet link til datasættet. Support eksamensprojektet, det er min to-do i morgen, og få fat på alle dem, der har udbudt projekter, og høre, om de stadig har lyst til at være med i de her tider. Det håber jeg, men jeg kan jo ikke på nogen måde garantere, at skulle det være tilfældet, at de springer fra, jamen, så må vi selvfølgelig finde et nyt projekt, og der er ikke andet, skal vi sige. Altså, der er ikke som sådan noget, der er umuligt at gennemføre, heller ikke bare som skoleprojekt som sådan. Altså det vil sige, de problemstillinger, der er blevet rejst, dem kan vi sagtens gennemføre uden lægens mellemkomst, så skal I bare have nogle datasæt, og dem skal jeg nok prøve at finde frem til jer. Men altså, lad os prøve at se i første omgang, om de vil være med. Statsministeren var inde og sige, at vi lukker delvist op. Og hvordan tolker vi det? Det ved jeg ikke endnu. På fredag mødes ledelsen med Connie, altså vores samlede direktør, og finde ud af, hvad der er op og ned på det. Og det, der vil være særligt fokus på, det vil være gennemførsel af bachelorprojekter, eller semesterprojekter, eller fag, der kræver tilgang, adgang til maskiner. Jeg har peget på, at det er lige det her fag, hos mig i hvert fald, at jeg absolut ser den største ønske om at få lov til at få adgang til at 3D-printe. I særdeleshed i relation til jeres eksamensprojekt, for det er lidt svært. Og hvad skal man sige, at lave et eller andet samarbejde med lægerne, og så ikke at det kunne give dem et print i hænderne. Hvorvidt det bliver sådan, at en per gruppe får adgang til printlab og må komme derop, eller
det bliver per, hvad skal man sige, stedfortræder, så at så at megalab-piloterne printer på bestilling af jer i lab, eller at jeg gør det, eller hvordan det kommer til at spænde af, det ved jeg ikke. Det kan også være, at vi slet ikke får lov til at åbne op for det. Det er meget uvist. Det kan jeg simpelthen ikke sige noget til her nu. Jeg håber, vi får lov til at printe det. Jeg håber, vi får lov til at sende ting ud. Det er jo i sig selv et problem, når det nu er sundhedsvæsenet, vi skal have fat på. Altså, at distribuere ting til dem er ikke nemt i de her tider heller. Men jeg vil slå slag for, at det kan lade sig ske. Men jeg ved endnu ikke, hvordan det spænder af. Det finder vi først ud af på fredag. Det var sådan lidt omkring de foreløbige planer her nu, og den her version af lektionsplanen har jeg lagt ud på Blackboard, så I kan se den der. Men som sagt, der kommer nok et par ændringer yderligere på den. Så ifølge, eller i henhold til eksamensopgaven, den ligger... Det gav mig lige adgang til den lige lød ved med at share i 2 sekunder. Jeg skifter lige til den her. Yes. Sådan der. Så, eksamensopgaven har jeg også lagt ud på Blackboard. Jeg har lagt den i den samme folder, som I kan se eksamensprojekterne. Jeg tænkte, så er det nemmest at samle alt omkring eksamen der. Der ligger 2 A4-sider. På den, så det handler om, at I skal have et datasæt. Det er jo så det, som Nanne refererede til, hun ikke kunne downloade. Det kan se, det er der anden, der kan, så vi skal nok finde ud af det hen ad vejen. Hvis I får en problem med at downloade det, så siger vi bare til, så skal jeg prøve at distribuere det på anden vis. Men i hvert fald, det I skal her, det er, at I får adgang til det her medicinske datasæt, altså en samling af CT-billeder af en patient med en aortaaneurisme, altså den her udposning på hovedpulsåren. Så skal I designe noget kadgeometri på alle udgangen. Det her det er nyarterierne, der er også 2 fortil, der skal forsyne indvoldene, mesenterikarterierne. Så det der ideen, det er, at I egentlig skal producere den her for at kunne måle op, hvor de her arterier sidder henad. Fordi der er en mulighed for, at man kan bestille. Der er der firmaer, der laver de her anacondastens. Der er et link til firmaet her. Nogle vil simpelthen kan bestille huller på de steder, hvor der er arterier, så man undgår at lukke af for blodforsyningen. Hvis I kommer til at lukke af for nyrerne, så dør man. Hvis I kommer til at lukke af for indvoldene, så dør man. Så det nytter ikke noget, hvis man har en aneurisme, der strækker sig helt herop, at man kommer til at lukke af for de her livsvigtige arterier. Så der skal være huller de rigtige steder. Det her det er jo, hvad skal man sige, en komposit, fordi der er både de her stålrejer på, og der er en beklædning af typisk teflon rundt om, så det her det er typisk ikke noget, der er velegnet til at 3D-printe. Det er noget, man vil bestille andet steds. Men hvis man får det præcise opmålinger, så har de mulighed for at lave de her huller eller fenestreringer lige præcis, hvor de skal være henne. Det er der nogen, der har lavet en undersøgelse af, om selve skemaet til at måle de her ting op, ville blive bedre udfyldt, hvis man havde adgang til en 3D-printet model af aneurismen, og så man kunne fysisk se, hvor sidder de her forgreninger og kar henad, vi skal have produceret. Det har jeg lagt et link til, jeg har også lagt artiklen med, men det er helt nøjagtigt den her artikel, helt nede i bunden. Så den er derude, hvis I har lyst til at vide noget mere omkring det som sådan. Men det er egentlig det, der er, hvad skal man sige, argumentet for at begynde at lave den her. Så egentlig er det bare at printe selve blodet, eller karvæggen. Det er nok bedre med karvæggen, når I nu også skal bruge den til at lave flow i. Så man kan begynde at kigge på, og sagt, hvor er målene henne af, hvor er de her forgreninger, vi ikke må lukke af henne. Så kommer der lidt omkring EVA-operationer. Det er egentlig den måde, man opererer på. Der stikker man ind i lysken og skubber det her aggregat op igennem arterien. Og så med en ballon, så man ikke behøver at lave åben kirurgi. Det kaldes intervascular aneurysm reparation, eller EVA forkortet. Og når man så har gjort det, så er patienten jo egentlig helbredt. Det, der bare er problemet, det er, at nogle patienter, ikke må jeg indrømme det datasæt, de har fået i dag, men det var det bedste, jeg kunne finde, men nogle patienter har simpelthen en aneurisme, der spænder sig helt op til nyreterien. Og hvis det er tilfældet, så kan vi ikke bare lukke af, som tilfældet er her, så er vi nødt til at tage højde for, at der skal stadigvæk blod ud den vej ud til resten af kroppen, eller til nyrene og indvoldene. Så det er en af den situation, vi leger med. I får et datasæt, og så skal I prøve at segmentere hele blodsystemet her, så vi kan lave bedre opmålinger. Derudover, så skal vi også lave og det er det her billede, jeg har vist jer før, hvor man skal sige, at vi kan lave en simulation af jeres aortaaneurisme. Det er simpelthen at komme en slange på, der simulerer, at her kommer blodet flydende ind, og her kommer nyarterierne,
her, så ikke taget indvolde, hvad skal man sige, arterierne med, det skal I så gøre. Og så kommer her forgreningen ned til benene, så alt hvad der foregår herude, det skal I selvfølgelig ikke tage stilling til. I skal bare lave de sluser, der skal til her, for at vi kan tilslutte et system som det her til dem. De sluser er I jo selvsagt nødt til at designe i CAD, fordi det er altså ikke noget, I kan finde i patienten, det er noget, I er nødt til at lave, for at I kan tilslutte slangerne. Jeg har taget en lidt hurtig beslutning og sagt, at det bliver 20 mm slanger, det er ikke som sådan velbegrundet, men det var lige det, jeg kunne finde på. Så vi skal have nogle sluser, der kan tillade, at vi kommer de her 20 mm slanger på. Det her, det er selve datasæt, I får, og som I kan se allerede her på, så er der altså en stent indsat i den her patient. Det er både godt og skidt. Heldigvis så giver det ikke adgang til, at den forårsager de helt store artefakter, metalartefakter. Så det, der egentlig er godt ved det, det er, at I får et meget hurtigt overblik over, hvor ligger adenismet henne, og det ligger jo så herfra, og så helt og nok til lige under nyrerne. I jeres tilfælde, så skal jeg altså lige segmentere lidt længere op, så vi får de her arterier med, fordi som sagt, det hele opgaven, det er, at I finder præcis, hvor de ligger henne, eller i hvert fald giver lægerne adgang til, at de kan gå ind og måle op på det her bedre, end de kan virtuelt. Så at vi får nogle, hvad skal man sige, gode bestillinger ned til den her kommende stent. Og så skal jeg bare en studs på der, en studs på der, en studs på de her fire arterier, der ligger rundt om, og så en studs på indløbet heroppe af. Og det er sådan set det. Så jeg har lagt en lidt mere detaljeret vejledning her, hvor jeg også har kommet ind på, hvad forventer jeg i jeres rapport. Det jeg forventer, det er, at I selvfølgelig allerførst kort resumerer, hvad er problemstillingen i grunden for noget, bare så alle forstår, hvad det er, vi snakker om. En redegørelse for, hvilke regulatoriske forhold der var omkring brugen af de her devices, der kan vi kigge tilbage på den første af de her hjemmeforelæsninger, jeg lavede i feberredning over, at I ikke kunne få VPN-adgang. Så vil jeg gerne have en meget detaljeret gennemgang af, hvad for nogle trin I har brugt til at segmentere og konstruere stusser. Så kravet er egentlig, at andre skulle kunne gennemføre en lignende eller identisk segmentering ud for de opgivende oplysninger. Og der har jeg direkte henvist den her guideline for FDA, fordi der stod rigtig mange gode trin på, hvad mener de, der er hvad skal man sige, essentielt, når I skal lave en eller anden form for custom-made device. Hvis I kommer i problemer med studenterudgaverne ScanIP i forhold til antallet af voxels eller i forhold til eksport af STL-filer, så er I selvfølgelig velkommen til bare at sende den til mig, så skal jeg nok hvad skal man sige, lave den fulde model. Jeg har adgang til den fulde licens, hvor jeg ikke har de her begrænsninger på. Jeg vil gerne have, at når I sender den til mig, så har jeg altså lavet alt klar. Det vil sige, at I har lavet en fuld model, og det er det eneste, I jo ikke kan, når I laver de her ting, det er at eksportere tingene. I kan sagtens lave en fuld model, det er der ikke noget problem i overhovedet. I kan bare ikke eksportere den til omverdenen. Så hvis I laver en model, der er fuldt klar til at eksportere, det eneste, I kan, det er, at I kan trykke på export gennem filen. Så send den ZIP-fil, altså den ScanIP-fil, I får frem til mig med opgaven, så skal jeg nok eksportere den fulde fil til jer og distribuere den tilbage igen. Så kommer der en redegørelse for, hvilke 3D-printmetoder vi lige finder egnet til at printe den her geometri, og hvad er deres attraktive fordele og ulemper. Og til sidst en sliced fil, altså en fil, der egentlig er klar til at 3D-printe 100%. I når så ikke til at 3D-printe den fysisk, i hvert fald ikke den her opgave, men prøv at komme så langt, som I overhovedet kan. Hvad ville der skulle til for at kunne 3D-printe den her? Det vil sige, at det er ikke STL-filen, jeg efterlyser her. Det er den slicede 3D-printbare fil som sådan. Meget gerne tage selvfølgelig hvad skal man sige, screenshots og så videre med ind i rapporten, der også viser lidt, hvad jeres tanke overvejelser er omkring det. Men i hvert fald en, der er slicet igennem. Det er en gruppeaflevering. I er jo de her firemandsgrupper derinde af, så det er ikke som at I alle sammen skal sidde og lave det hele selv, så vil det nok være en anelse stor opgave. I prøver selvfølgelig bare at distribuere opgaverne ud. Udnyt naturligvis, at sådan noget som Fusion, det er muligt jo at dele online. Det er jo rigtig godt i de her tider. Det er jo hele skybaseret, så det er faktisk ret nemt at dele på tværs. Og det vil også være en god øvelse i forhold til at skulle i kontakt med lægerne ude på Skyby, fordi I får uanset hvad næppe lejlighed til at komme fysisk ud og snakke med læger i de her tider på hospitalerne. Det er fuldstændig lukket land. Så øv jer i, hvordan således I kan hvad skal man sige, overføre informationen til dem online. Det vil være en god ting. Det jeg beder om heroppe af, det er, at I skal aflevere i PDF-format. Og med det mener jeg, at I skal aflevere jeres rapport separat. Jeg vil ikke have den pakket ind i ZIP, jeg vil ikke have den pakket ind i RAR eller SYSIP eller noget som helst. Den skal bare afleveres nøgent i PDF-format på Blackboard.
Det gør det ulige meget nemmere for mig at rette den og give kommentarer og feedback til jer, hvis den ligger separat for sig. Så må I hjertens gerne lægge den slicefil også, eller det er faktisk et krav. I skal lægge den slicefil ved i en separat fil. Den må gerne være zippet, den må være rar, den må være, hvad det egentlig en høres til. Det er litterne. Men det vigtige er bare, at jeres aflevering, jeres rapport for sig i PDF-format. Godt. Så lige til de artikler, jeg også har lagt med. Den første, det var den her nede af The Influence of Prototype Testing in Three-Dimensional IoT Models on Fenestrated Endograft Designs. Så det her, det er sådan set den stent, de laver der med Anaconda Graftens, eller Anaconda stenten, som er her. Det er en britisk artikel, og det er et britisk firma, og det, de egentlig bare skriver hernede af, det er, at hvis man 3D-printer den igennem hænderne på kirurgerne, så får man faktisk lavet om på deres beslutninger i en del tilfælde. Der var teoretiske bekymringer i 85% af de tilfælde. Ingeniørerne foreslog, at de skulle ændre på 35% af grafts, og de endte så med at ændre lidt færre, 21,7%. Men det er stadigvæk, hvad skal man sige, patienter, der ville have fået en dårligere udgave af den her stent indopereret, og måske endda mistet liv og lemmer, hvis den var blevet indopereret. Så, hvad skal man sige, 5% der så gik de til at lave en ny 3D-print, fordi der var så store ændringer, at man simpelthen havde til at begynde helt forfra. Så det er en del, der beror på, at det kan være en god idé at simpelthen lave den her for at teste, om de der opmålinger, om de her bestillinger, de går glat igennem. Så kommer der lidt baggrund omkring det osv., men hvis vi kommer hernede af, så kan I se, her er selve stenten, her er de der fenestreringer, de her huller. Her, der skal man selvfølgelig læge for at kunne se det, men det er i hvert fald, efter hvad de siger, et eksempel på et hul, der simpelthen ikke passer med selve arterien. Så selve arterien ligger tilsyneladende her. Ja, det var den her arteria mesenterica superior. Det var den ved pilen her. Den aligner ikke med det hul, der var i stenten, der skulle have alignet med den. Så det er egentlig den, jeg har taget den fra, så der står der en del om, hvad der er op og ned på det, hvis I har lyst til at læse den. Jeg har lagt selve artiklen ud. Her er det bestillingsskema, de skal angive, så det er måske også her, det er synligt, hvorfor det er en god idé med en 3D-printet geometri, fordi der er en masse mål, der skal på, som er lidt virtuelle i sit design. Jo. Det er ikke 100% nemt for mig i hvert fald at gennemskue, hvad der er været her. Men det vil være formentlig nemmere, når man har en device med hænderne. Det er i hvert fald det, artiklen peger på. Så det var den ene artikel. Den næste artikel, det var så den, hvor jeg har taget de her billeder fra, hvor vi har de her aorta-aneurisme-fantomer med arteria-mesenterica-arterierne, og så de to nye arterier, og så outlet ned til benene, og så heroppe af kommer det jo op fra hjertet. Så det er egentlig den her, I bygger op. Så vi også kan lave selve operationen, som det er vist her, virtuelt, og træne kirurgen i, hvordan vi kan operere på den her aorta-aneurisme. Så det vil jeg sætte op som, eller det her, som vi også har set nogle gange før. Den artikel har jeg også lagt op til jer online, så der kan I også bare se lidt om, hvad der er op og ned på den. Der skriver de, hvordan de har printet. Det er jo ikke det, man har sagt. Det er sådan, I skal gøre det. Men det her, det er deres måde at gøre det på. Det var egentlig, hvad jeg havde tænkt mig at introducere med opgaven med her. Hvilket materiale var stenten igen? Spørger Martin. Stenten er lavet af... Det er nemmere at tage selve opgaven. Det står også i opgaven, men den er lavet af, hvad hedder det, PTFE, teflon. Så det her hvide materiale her, det er teflon, og så er der sat en stålwire ind, så den bliver holdt åben med de her wires hjælp og holder på plads, så der er også en mod heroppe af, der gør, den sidder fast på kapvæggen. Der er en anden, der heller ikke kan downloade datasættet, kan jeg se. Det er fint. Jeg prøver lige at lægge et andet link med ind også, og hvis alt andet fejler, så lægger jeg bare på Blackboard. Jeg prøver på at skåne Blackboard lidt, fordi der er kolleger, som lægger deres video ud via Blackboard, hvilket jeg synes er en tåbelig idé, fordi så bliver der altså lidt run på Blackboard og bundbredde, fordi alle skal sidde og downloade den samme video samme sted fra. Så jeg vil helst ikke lægge den ud på Blackboard, men hvis alt andet fejler, så lægger jeg den direkte der. Men jeg lægger lige et link ind til en Dropbox, hvor jeg også kan hente samme datasæt, så håber jeg, at det
lade sig give sig den vej igennem. Er der nogle spørgsmål? Er der noget uklarhed omkring, hvad det er, det er om? Ikke lige på stående fod. Jeg har jo lavet det her Discord-site. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der har været forbi. Jeg har set nogle enkelte af jer, der hen af, men prøv lige at bruge lidt tid på at sætte jer ind i Discord. Den er jeg fra ST. I burde være nogenlunde med på, hvordan det kører, for det er i hvert fald det, vi kører på tværs af Katrine der. Så hvis det skulle drille osv. der, så vil jeg gerne have, at I laver noget intern vidensdeling der, og ellers er I selvfølgelig velkommen til at kontakte mig. Jeg sidder på Discord nærmest døgnet rundt, så hvis I har noget som helst, I er uklar på eller ikke til at virke, så kan I spørge Dana af. Lad mig lige prøve at bare lige hurtigt demo, hvad der foregår derover. Så igen, det er herinde, hvor vi har MAM, hvor vi har de her enkelte ting. Så der er en hjælpekø, hvor I bare kan spørge om hjælp. Hvis I skriver en besked i f.eks. jeres egen gruppe, så kan I også bare lave en mention, så I skriver snabel af Samuel. Så markerer den det på den her måde, og så får jeg en direkte besked om, at de har skrevet noget til mig. Så I kan bare skrive, vi har brug for hjælp til XYZ, så prøver jeg at kigge på det. Der er også igen her, hvor der er mulighed for, at I kan gå ind og hoppe ind i en talegruppe. Og så kan jeg dels snakke med jer, der nu sidder i den her gruppe. Og I har også mulighed for her så at trykke på Go Live, hvis I altså har den fulde version af Discord, ikke bare den browser-app, som også findes til den. Så kan I simpelthen dele jeres skærm, så I kan se fysisk på skærmen, hvad det er, I sidder med af problemer, og jeg kan også snakke med jer direkte, når jeg er herinde. Så begge dele dur. Generelt set, gå op i hjælpekøen, skriv, I gerne vil have hjælp. Hvis I gør det super nemt for mig, så skriv, og så er gruppe X eller andet har brug for hjælp i tale kanal, og så skriver jeg bare et hashtag, og så kan jeg bare skrive gruppe 3 pet plants quick. Eller det var så talehjælp, nu er det teksthjælp, men hvis I skriver den her, så har jeg direkte link, hvor jeg bare kan trykke på den der, og så hopper jeg direkte ind til gruppen, så det vil også gøre det lidt nemmere for mig. Men vi skal nok finde ud af det. Bare brug Discord i hvert fald, der supporterer jeg alt, hvad I har brug for hjælp løbende. Og sådan der lukker man ned, så man ikke længere er på den. Det var ordene for i dag. Hvis ikke I er kommet på flere problemer ud over download datasets, som jeg får løst lige lidt ved at komme et ekstra link op, og hvis det driller stadigvæk, så skriv en besked inde på Discord eller på e-mail, så skal jeg nok tage mig af det. Der er ikke nogen, der kommer på yderligere spørgsmål, mens jeg lige har siddet her og kørt frihjul. Godt. Jeg lukker ned her, og ellers så søg hjælp på Discord og så videre, når I nu begynder på det. God arbejdsløst.